Okay. Hej, jeg hedder Stine. Jeg tror måske, I kan se det på min værelse, eller også kan jeg lige gå rundt og vise jer det. Og jeg ikke kan lige rydde op. Det er helt sjovt. Og så har vi lige været i Tyskland. 2,5 kilo slik. Det var det bedste. Så vil jeg lige spille en lille sang for jer. Det går også bare, fordi jeg er så god. Jeg der kigger med. I skal vide. Jeg ved godt, jeg er den bedste i hele verden. Okay. Jeg tror, det skal. Okay, nu skal I høre noget. Jeg synes så selv. Når jeg spiller guitar, jeg skal ikke med min guitar, nogle øjeblik. Jeg er så lækker, så lækker. Men lige, der mangler en detalje. Jeg er så lækker, vi skal lige have en særlig gæst ind. Kom så, særlig gæst. Den særlige gæst er lige her. Det er lille Bummelili. Vi troede, det var en dreng, hvis jeg fik en killing, og så er det lidt let, ikke? Er det Termens mor? Kom så, lille tøj. Den lille tøj skal. Ui, lille tøj. Så kan vi bare tage det. Det er her. Det er virkelig, hvad man kalder ghosting.
Det var det, jeg ville lave i dag. Vi ses næste gang. Kan I stadig se mig? Ja. Ej, slå fra.